Du lytter til Fede Abes Fyraften med Anders Lund Madsen. Hej, det er Ole. Goddag Ole, det er Anders Lund Madsen fra Radio 24/7. Undskyld, jeg forstyrrer. Er du midt i noget snikarbejde? Nej, jeg er på værksted med bilen. Gud, nej, det er næsten endnu mere trist. Forhåbentlig ikke noget alvorligt i vejen med den. Er det et rutinecheck? Nej, det er et batteri. Det er nogen, der er så venlige at melde mig ind i FDM, så er nogen, der er så venlige at forære mig et nyt batteri. Nej. Er det ikke fantastisk? Jo, det er sgu det, jeg kalder en velkommengave, der vil noget. Ja. Får man et nyt batteri, når man melder sig ind i FDM? Hvis der er noget i vejen med det gamle her. Det er service. Nej, jamen, det er det. Jeg skal ikke forholde dig længe. Det er kun fordi, jeg ringer, fordi jeg læste om dig i BT her i går. Ja. Omkring den flade jord, og der var et par spørgsmål i forhold til noget, jeg sagde i radioen i sidste uge, som gør, at hvis du lige har 2 minutter til at forklare mig en ting. Ja. Men det kan vi sagtens finde ud af. Ja. Det er kun fordi, at jeg omtalte i sidste uge John F. Kennedys store tale i kongressen i 1961, hvor han jo sagde, at vi ville putte en mand på månen og bringe ham sikkert hjem, inden årtiet var ude. Ja. Og det klinger jo lidt hul, hvis det nu er, som jeg forstår, at du siger, at månelandingerne ikke har fundet sted. Ja. Og jeg er jo godt klar over, jeg har jo hørt den her ting blive sagt før, at månelandingerne var falske. Men det, der bekymrer mig, er bare, at hvis månelandingerne er konstrueret for at have et argument for at kunne sige, at jorden er rund, så det her med, at jorden er flad, det må være en meget stor hemmelighed, det er det, jeg tænker. Siden at man sætter sådan en kæmpe apparat i gang for at dække over. Ja, selvfølgelig er det det. Jo. Altså, det er jo det er jo en omfattende konspiration, ikke? Altså, der skal jo ligesom noget til, der skal jo statsinstitutioner til det her, ikke? Præcis. Altså, så det er jo ikke noget, som nogen har fundet på i nyere tid. Det er jo 500 år gammelt, det her, hvor man jo lavede globussen. Man har faktisk lavet globussen ud fra jeg mener, at det her Mercator projection, det er fra det må jeg lige slå efter, men altså... Det kommer så ikke så nøje. Det er fra 1600-tallet. Altså, man bruger et kort fra 1600-tallet, hvor landene har en forkert form. Altså, og det har man så foldet rundt om en kugle, og så har man kaldt det her for en globus, og så gik konger og kejser jo rundt med den her kugle og sagde, nej, nu skal I bare se. Så mere hænger det sammen. Okay, men når man begynder at tænke en lille smule, og man begynder at kigge, og man begynder at mærke efter, kan man egentlig mærke den her rotation, som vi har fået at vide, er på 1000 km i timen på vores breddegrader. Er der nogen, der kan mærke nogen rotation? Er der nogen, der kan mærke centrifugalkraften? Er der nogen, der kan mærke, at altså skyer og så videre er fuldstændig uafhængige af den her rotation, ikke? Altså, så der er rigtig, rigtig mange ting, som hvis man lige, han har sagt, trækker vejret, og så tænker lidt logisk, og så glemmer det, som man har lært. Altså bare lige en dags tid eller 2, prøv lige at hvis tavlen ren, så prøv at gå en tur ude i naturen, og så lige tjek det her en gang. Bevæger jeg mig egentlig med 1000 km i timen, for uden at vi er på vej rundt om solen med så og så mange kilometer i timen, og på vej rundt i universet med så og så mange kilometer i timen. De der tal kan jeg slet ikke. Men de er egentlig også ligegyldige, men dem kan man jo slå efter. Men det vil sige... Ja. Det er kun, jamen, jeg tænker bare, fordi at så er det altså vi har... det vil sige 500 år gammel idé om, at jorden er rund, sådan cirka. Det er det, du siger, ikke? Det er deromkring. Ja, det er der ved Christopher Columbus, og han skulle finde Indien, og han skulle rundt om jorden. Og det er jo det, mange tænker, jamen, jeg har været rundt om jorden, og mine fætter og så videre, og skibe sejler rundt om jorden. Nej, de sejler ikke rundt om jorden, de sejler rundt på jorden. Aha. De sejler rundt om kontinenterne. Og selvfølgelig kan man jo sagtens komme tilbage til udgangspunktet, som for eksempel var Portugal, for Christopher Columbus vedkommende. Jeg mener, han tog ud derfra, ikke? Jamen, okay, han tog så frem og tilbage, kan man sige, ikke? Men Cook og nogle af de andre, der var rundt... Troels Kløvedal? Ja, for eksempel, ja. Ham kunne vi gerne tale med, men nu er han jo desværre blevet syg, eller også er han død, det ved jeg sgu ikke lige. Nej, men under anden omstændighed, han skal da heller ikke bekymre sig selv, om han er syg.
Men den er med på. Men det vil sige, at ideen om, at jorden er rund, er opstået cirka 500 år siden. Men har du nogen information om, hvorfor er den her idé så opstået? Om at jorden er rund? Ja, altså det her, det er jo noget, der er foregået under imperialismen. Det vil sige, at supermagterne, som på det tidspunkt jo var England, Italien, Spanien, Portugal, Holland og så videre, og til dels også Danmark. Ja. Altså, vi var jo mægtig dygtige til at sejle ud og finde nyt land og ressourcer, ikke? Det vil sige, altså, og vi ved jo alle sammen, hvordan at vi har udnyttet 3. verden, stjålet deres guld og sølv og så videre, så videre. Vi har jo tjent bunker af penge på det her. Ja. Så dem, som ligesom havde, hvad skal vi sige, hvad kan man kalde det? Vi kan ikke kalde det sandheden, for det var det jo ikke. Men dem, som lavede kortene, hvis de kunne lave et kort, hvor vi ligesom aftaler, nu har vi opdaget det hele, så lukker vi den. Og så lukkede man den ned ved Antarktis. Ikke? Så har vi lavet, så den her ø af Antarktis, den eksisterer, men det er en ø under Sydamerika, efter min bedste overbevisning. Ja. Altså man kunne simpelthen døbe den om til, hvad var det nu, jeg tænkte på her den anden dag, vi skulle kalde den? Altså ligesom man kalder noget for New South Wales og alt det her, ikke? Ja. Så kunne man kalde det for New South America. eller noget af den stil. Det skal heller ikke være mig, der døber den. For det er jo ikke en konspiration. Det er jo ikke mig, der afslører det her alene. Det er jo verdensomspændende, ikke? Og ikke mindst i USA og så videre. Men det vil sige, at vi har altså at gøre med, at de daværende supermagter finder det betimeligt at sige, nu lukker vi festen. Det her er, hvad der er i jord. Og for ligesom at snøre den sæk til, så opfinder man den runde jord. Ideen om den runde jord. Og så kan man sige, at så er det ligesom, der kan I se, der er ikke mere. Ja, præcis. Er det rigtigt? Men så vidt du ved, så er der mere. Er det ikke korrekt? Ja, altså det... Altså, der er en flad jord, tænker jeg. Hvis vi nu tager den... Hvordan... Altså, det vil jeg egentlig helst ikke... hvad skal vi sige? Jeg vil ikke sige, at jeg ikke vil udtale mig om det, fordi at det ikke er noget, jeg ved. Det er noget, jeg tror. Ja. Og jeg tror... Altså, jeg mener egentlig, at jeg sådan set står mig bedst ved at holde mig til det, jeg kan se og observere. Men jeg tænker bare på, hvis vi nu har en flad jord, Ole, ikke? Hvad hænger den så, eller står den på noget? Det ved jeg jo heller ingenting om. Altså, om den står på ryggen af 4 elefanter, eller en stor skildpadde, som jeg har set tegninger af, ikke? Altså, det er derude i fiktionens verden. Men det er rigtigt nok, men jeg tænker bare sådan... Det tvivler jeg nok på, men altså, jeg tror egentlig bare, at den... Ja, altså, hvad søren skal jeg næsten sige, altså... Det er fordi, det er sindssygt interessant her. Jeg tænker bare, hvis vi antager, at den ikke står på noget, fordi så det ved jeg ikke, så forestiller jeg mig, så vil den vælte. Men så, at den så hænger i noget, så tænker jeg jo på, hvad hænger den i? Jamen, altså i hvert fald, så tror jeg godt, at jeg tør sige så meget, at den ikke svæver i universet. Nej. Og jeg tror også, at det her kan føre med sig, at vi bliver nødt til at omtænke. Vi bliver nødt til at skrive en hel masse, både historie om... historien kan vi selvfølgelig ikke skrive om, men vi kan finde ud af, om den var rigtig, ikke? Men fysikkens love og det her med vægtløshed og alle de her ting, der er i hvert fald noget, der skal tages op. Hvis det her holder stik, så er der en del revision, der skal i gang, altså. Ja, det må man nok sige. Altså, jeg tænker egentlig bare, altså, at jorden er centrum for universet, og vi er betydningsfulde. Vi er unikke på jorden som mennesker og dyr og planter. Vi er unikke. Vi er ikke en tilfældighed, som er opstået ude i rummet fra Big Bang for 14 milliarder år siden og alt det her. Og man hører jo jævnligt, at men nu har vi fundet eksoplaneter, og nu har vi fundet jorder, der ligner vores, og så videre, så videre. Det er ren spekulation, og det holder jeg mig helst fra. Så jeg siger egentlig bare, prøv at viske tavlen ren, tag skoene på, eller tag skoene af, og gå der en tur ude i naturen. Mærk jorden, mærk tiltrækningen fra jorden. Prøv at kigge op på stjernerne om natten. Prøv at kigge på solen og månen. Ja. Solen skal man selvfølgelig være lidt varsom med at kigge på. Kikkert. Ja, solbriller og det her med kikkert, det skal man i aldrig gennem kikkert. Ole, er du sindssyg?
Men hvis jeg lige må gå tilbage til den flade jord. Hvis nu antager, at den hænger, ikke? Mm-hmm. Hvad er der så på undersiden? Jamen altså, jeg er egentlig ikke så interesseret i at beskæftige mig med antagelser. Fordi jeg ved det ikke, og jeg tror aldrig, at nogen finder ud af det. Man kan sige, at hvis man endelig skulle noget, hvis man var meget interesseret i det her, så kunne man gå ind og læse ting i Bibelen, og det er der jo også nogen, der gør, og faktisk finder nogle forklaringer med, at Gud delte vandet og havet og så nogle ting. Ikke? Det er jeg faktisk ikke så meget inde i. Men du er ikke afvisende overfor, at der kan ligge en forklaring gemt der? Nej, altså jeg synes, at der er mange ting, altså dem jeg ligesom taler med, som kan finde ting i Bibelen, og det synes jeg er fantastisk interessant, hvis det viser sig, at det er tættere på en sandhed end videnskaben. Tænker du på helvede? At det kunne ligge helvede på undersiden? Er det det? Jamen igen, altså antagelser, det synes jeg, og spekulationer, det synes jeg egentlig... Vi skal ikke beskæftige os med spekulationer. Jeg synes, det er bedre at få det her undersøgt ordentligt, og få astrofysikerne på banen, og så siger de, jamen så må de jo forklare, hvorfor kan jeg se 50-100 kilometer over vand, hvis tingene for længst skulle være gemt bag ved horisonten. Det er jo det, og det er jo helt konkret, og det er jo noget, alle mennesker kan gøre, som har en kikkert, og som har et kort. Og i det her land, hvor vi bor, der kan vi jo på en time komme ud til stranden, næsten uanset hvor vi bor, ikke? Og der kan man faktisk lave sine egne observationer og tjekke det her efter. Men hvis vi nu antager, at jorden er flad, som du siger, så tænker jeg, og det mener også, du er inde på der i BT i går, at så ender det jo med is. Altså det, som er derude ved kanten. Også fordi der kommer den her naturlige frygt for, hvis vi så sejler den forkerte vej, Ole, retter vi så ud over kanten. Men der siger du, nej, så kommer vi bare til isen, som jo er det, som vi kalder Antarktis eller Nordpolen. Men at der så... Sydpolen. Ja, Sydpolen. Jeg er sikker på, at der er også is i den anden ende, om man så må sige. Jo, men altså nord, det er jo ind mod midten, og jeg er ikke engang rigtig sikker på, at Nordpolen er ordentligt udforsket. Det er jeg ikke engang rigtig sikker på. Altså, da jeg gik i skole, der lærte jeg jo... Kronprinsen har været der. Ikke har han været på Nordpolen? Nej, han har været tæt på. Ja, han har været oppe i Siriuspatruljen, ja. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men det kan være, at han ville med til Sydpolen, fordi jeg har jo sådan set planlagt en rejse ned til Sydpolen. Det er sådan så, at der er 2 fotodokumentarister, som følger mig i øjeblikket. Og vi prøver at lave en film, hvor vi skal, hvor formålet er, at vi skal til Sydpolen, og vi skal ned og se, om der er lys 24 timer i døgnet, som de jo fortæller, at der er. Yes. Og det synes jeg jo, det var jo også en måde at gribe det rent fysisk konkret, gribe det an konkret, altså simpelthen se, jamen er der midnatssol dernede, eller er der ikke midnatssol? Er der nordlys, eller er der ikke nordlys? Og sådan nogle ting, det synes jeg kunne være rigtig spændende. Det synes jeg er en skidegod idé. Jamen jeg sidder og bliver betaget, fordi det er sgu vilde perspektiver. Det er jo helt grundlæggende for altså vores videnskab, vores universiteter og alt det der, det falder fra hinanden. Men tænk, hvis det var sandt, altså virkelig. Ja. Men Ole, det er jo det. Indtil videre er det stadig hypoteser. Du skal skifte dit batteri. Men er det i orden, jeg ringer til dig om et par måneder eller noget, for at høre, hvordan det går med planerne om ekspeditionen? Nu skal jeg bare lige se, om den der kæmpe lastbil er pakket ind i min bil. Nej, de klarer det, ja. Fordi nu holdt jeg sådan lidt midt i det hele her. Jeg prøvede lige ind på værkstedet. Nej, de var færdige med batteriet. Husk det. De havde godt nok ikke det rigtige, men så skal jeg hente i morgen så. Der er altid noget, når der er never a free lunch. Held og lykke med snegridet og med bilen, og tak fordi, at jeg måtte bruge din tid. Jamen selv tak, Anders. Ha' det godt. Hej så længe. Hej. Du lytter til Fede Abes Fyraften med Anders Lund Madsen.